valget her i 2017 er for første gang et fremmødevalg. Det vil sige, at vi møder op og afgiver vores stemme. Stemmeafgivningen finder sted sammen med kommune- og regionsvalget den 21. november. Men forud for valghandlingerne, der er der to orienteringsmøder. Et på biblioteket her i Haslev den 30. august, og et i Æblehaven den 4. september. Og så skal vi selvfølgelig have jer til at melde jer som kandidater. Vi skal jo have et valg. Og til kandidater vil jeg gerne sige, at man får altså indflydelse på, hvad der sker på ældreområdet, hvis man melder sig. Så jeg håber på, at vi bliver mange kandidater til valget.